Jeg forlod jeg her med denne her. Der kommer del nummer 2. Jeg gør lige det for en ordens skyld her, at vi repeterer. Slump mellem 1 og 2. Vi skal bruge de to muligheder. Havde det nu været en terning, så skulle det være slump mellem 1 og 6 for eksempel. Her i de her to kolonner, der oversætter jeg tallet her til krone eller plat. Hernede bruger jeg tæl-visser-funktionen til at fortælle krone, krone, plat, krone, krone, plat, plat, plat. Og her tæller jeg dem sammen. Jeg har lagt en nulstiller ind. Jeg viser lige her, hvad der sker, hvis jeg trykker 0. Så skriver den 0. Så taster jeg 1. Så kaster vi de to mønter en enkelt gang. Og det blev krone, plat, ja, vi har talt der. Trykker lige F9 en gang mere. Det blev så en krone, plat en gang til. Nu blev det krone, krone, og den talte op der. De cirkulære referencer her, som jeg fandt oppe i filer, indstillinger, formler, aktivere gentaget beregning, gør, at den tillader mig at tælle oven i sig selv. Jeg har indført nulstilleren, og er nu i gang med at køre her. Så jeg har været i gang gennem de her første 5 punkter. Det jeg gør nu, jeg tager lige punkt 8. Jeg laver lige en sum hernede. Det jeg gør er, at jeg vil godt have lagt dem her sammen. Dem skal jeg bruge hernede, når jeg skal lave en procentfordeling om lidt et diagram. Så jeg tager lige og trækker de her ned. Det var lige forkert. Ctrl Z. Jeg går ikke ned, at det er ikke cellen, jeg vil kopiere. Jeg vil tælle de her tal sammen. Jeg markerer dem, og op til højre, det kan I ikke se her, jeg gik lige ud af billedet, trykker jeg autosum, funktionen autosum, som står oppe i højre hjørne på Excel-regnearket på startsiden, så lægger den sammen, så jeg har 5 i alt. Jeg har tastet 5 gange nu. Jeg bliver lige tjekker hele tiden mit regneark, den vokser med en hver gang. Tasten F9, den gjorde jeg sådan set rede for fra starten. Nummer 7, summen har jeg lagt på her. Man kan også gøre det på andre måder. Jeg tjekker lige, hvad der står i den. Man kan også skrive det her lige med sum, så parentes. Her bruger jeg kolon, det er sådan nogle afstande, der jeg tager celler, altså fra den ene celle til den anden celle her. De 4, der er mellem 8 og 11, inklusiv 8 og 11. Her er der nogle tal. Det der, jeg kan se her, det er krone, de fører godt nok da. Men jeg vil godt have en procentfordeling. Og den laver jeg hernede ved at sige lige F8 divideret med F20. Så får jeg mig en procentfordeling. Det er muligt, at hos jer dukker et decimaltal op. Så må I højreklikke, formatere celler. Jeg går lidt øjeblik, når det er første gang i dag, jeg gør det. Og så har jeg bedt om procent her. Måske kommer der sådan et tal frem hos jer, 0,38. Det kan I så formatere celler, bede om procent, hvis det er det, der er dejligt. Og hvor mange decimaler skal vi have? Skal vi nøjes med en decimal. Så 38,1% i øjeblikket i de 21 kast, jeg har haft, består af krone. Jeg kunne selvfølgelig lynhurtigt trække ned, men jeg kan også tænke mig om en, nej, jeg ved jo godt, at så vil den sige F9, F13, F10, F14, altså F9, F13, den vil rykke sig her. Men jeg ønsker hele tiden at have fat i F12. Så her skal jeg så komme mit dollartegn ind mellem F og 12, fordi det er hele tiden i forhold til de 20, jeg vil have det. Så jeg trækker lige ned her. Det vil jeg gøre hele vejen. Håber på, at det bliver rigtigt. Det passer meget godt. Der er 13%, der svarer til de to. Der er 9 plat kroner. Den er lidt højere end. Hvis jeg vil have tjek på det, så kan jeg jo lægge dem sammen her og igen op i autosum. Det bliver 100%, og det er jo i grunden meget rart, fordi det er jo også det skal blive. Så lige nu har jeg altså kastet 24 gange plat krone, og min fordeling er, at krone og plat, de har kommet 9 gange hver, mens de andre kun har kommet 3 gange hver. Og i forhold til den beregningsmæssige sandsynlighed, det er jo lidt forskelligt fra det, vi ellers kunne regne os frem til. Hvis jeg godt vil have det visuelt, så tager jeg mine 2 kolonner her og markerer dem, og går op i indsæt, tager søjle, vælger bare den første, og så får jeg krone, plat, for de her 2
kategorierne med. Bogstaver, det er kategorier. Der er 4 kategorier her. Der er 4 mulige udfald. Og her har jeg så procentfordelingen på y-aksen her. Starter med 0 og slutter med 40. Hvis det var optimalt, så skulle de jo alle sammen, eller sandsynlighedsberegningsmæssigt lå de jo alle sammen på 25%. Men stikprøver, det er jo det, vi tager her, er urensagelige. Det der serie 1 siger mig ikke noget lige her. Måske kunne jeg tænke mig, at diagrammet kunne se, hvad der var gang i. Så jeg går i layout. Jeg giver diagrammet en titel. Jeg viser, at vi kan have den over diagrammet. Den hedder plat og rune. Det står heroppe nu. Det står ikke her endnu. Det gør det først, når jeg trykker enter. Så fylder det lidt meget her. Jeg kan så regulere det. Tage det ned, så det har den størrelse, det skal have i forhold til det, der hedder punkten i forhold til min side, som går herud til den stiplede linje. Det er min side. Hvis jeg skulle printe det ud, så bliver jeg inden for den stiplede linje her. Nå, lad os se, hvad der sker. Jeg stiller lige på 0, så kører vi forfra. I stedet for 0 skal jeg skrive noget andet, jeg vælger stadigvæk 1, så kaster vi en gang. Og vi ser fordelingen, tallet og fordelingen, der er helt sammenhæng mellem de to der. Nu synes jeg, der skal ske noget. Hvad sker der, når vi kaster 100 gange? Jeg tager min F9-tast, og så holder jeg den nede. Og så holder jeg øje med det, der sker her. Den vil jeg gerne have op til 100. Der var det. Jeg ser min fordeling, der nærmer sig de 25% til hver. Plat er stadigvæk lidt bagefter, til gengæld så fører krone. Vi tager da lige 100 gange mere. Det skal man have lidt tålmodighed til, men det går da forholdsvis stærkt. Og så skal man komme tit til at køre forbi. Sådan. Hvordan skete det med fordelingen der? Man kan jo risikere, at første 4 hug, så fordeler de sig. Men man kan også godt se, at lige med til fordelingen her, y-aksen indretter sig efter den fordeling, den skal vise. Men man kan jo også de her stikprøver igen, deres upålidelighed som en endegyldig værdi, er jo temmelig synlig her. Skal vi lige tage 100 mere, bare fordi vi har proppen af. Og nu kan jeg ikke se, hvad der står der. Sådan. Og så kan det godt være ude i uendeligheden. Jeg kan jo sætte et andet i klemme her. Det vil jeg dog dybe mig, for jeg har det ikke så godt med mine taster altid. Kører løs på det. Jeg har så simuleret 300 kast, og har brugt det resultat til noget, eller konstateret noget ved det. Så kan jeg vælge at sige, at jeg kører en tur til, trykker 0, og så stiller den sig i 0, trykker noget andet i 0, og får ligesom at vise, at alt andet dur. Så skriver jeg UCSJ, ligesom UC Sjælland, og så kan vi køre igen på den måde. Så I har nu set, hvordan man kaster med 2 mønter, og øvelsen kunne jo være at kaste med en terning eller 2 terninger, og der skal det jo sådan bare, lille ord bare, og udbygge det her på nøjagtigt de samme betingelser, afhængig af, eller på de samme måder, med de samme funktioner, oversætte det ene til det andet, og så kunne bygge regnearket stille og roligt op. En af pointerne her er, som sagt, de cirkulære referencer, som er det, der tillader den funktion der, som er det, der tillader, at vi kan bygge oven på hinanden. Så lige nu tænker jeg, at det er en måde at gøre det på. Man er meget interesseret i at høre, få en respons på, om det overhovedet dur til noget.